Jeg vil selvfølgelig gerne knytte nogle ord til den diskussion, der pågår lige nu omkring Grønland, og gøre det meget klart, at set med den danske regeringsbriller, så er Grønland grønlændernes. Det er et meget, meget stolt folkefærd. Det er et sprog, det er en kultur, det er en befolkning, som er sin egen. Og som formand for Naalakkersuisut, Mogens Egede, har sagt, så er Grønland ikke til salg. USA er vores absolut tætteste allierede. Vi vil altid gerne arbejde tættere sammen med amerikanerne. Det gælder i alle forsvars- og sikkerhedspolitiske spørgsmål. Det gælder også Nordatlanten, hvor spændingerne tager til. Og vi har set med vestlige briller en meget klar interesse i, at det er USA, der, når det kommer til hele det område, at det er USA, der spiller en stor rolle, og ikke for eksempel Rusland eller andre lande. Men Grønland, det er grønlændernes. Det er deres land, vi taler om her, og det er kun Grønland, der i mine øjne kan bestemme og definere Grønlands